Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne støvle fra Bilibi. Her er fat i en super flot støvle, klassisk i looket og i meget, meget lækker skind. Den er simpelthen så blød at have på. Det er skind både udvendigt, og så er det skind hele vejen indvendigt, så den er rigtig rar at have på, også indendør. Den her har en god blokhæl, så den er ret nem at gå på, så man går ret sikkert. Den er også bred her fra siden. Foran på snuden runder den, så den rummer altså også rigtig godt herude i foden. Og flot med syninger hele vejen rundt her. Hvis vi ser den bagpå, så er der lynlås hele vejen ned bagpå. Nem at komme i. Og herinde kan vi se, at der er skinfor ned i hele støvlen. Støvlen her er med normal benvidde. Har lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.